Jeg så ikke min vinkel. Det går vel lidt længere ned. Ja. Det er lækkert. Altså det her, det er jo et... det er derfor, man er her. Kaiserwetter. Ja. Fordi så er lige min hånd ind i den her før. Nej, jeg troede, jeg skulle sende dig. Jeg har nok spændt mine støvler meget nu. Ja. I kontra dengang jeg fik dem. Ja. Jeg kan godt mærke, at de bliver lidt mere møre i det. Det kan godt være, at jeg alligevel skal have dem op på den anden igen. Altså jeg har dem i max lige nu i den højeste. Okay. Okay. God snak. Godt husk, du kørte med den i den. Der er mange pukler her eller hvad? Ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Vi skal på 7'eren, og på et tidspunkt så skal vi over på den, der hedder 2A. Ja, den der. Når vi kører 7, og på et tidspunkt der skal vi over på noget, der hedder 2A. Men det er først, når vi kommer hen. Vi skal bare huske at holde til højre hernede på den der sti. Ned ad 4'eren og så ramme 2A. Ja, tak. Jo. Der var en skiløber sådan lidt langsom lige foran mig. Og der var to, der kørte ved siden af hinanden. Ja, man skal ramme gappet. Og de ramte begge, de kørte sådan her. Mm. Så det er, når man det er ude, man skal igennem. Ja, det var inde der, og så skulle jeg time, og det var bare så de kørte sådan, ikke helt asynkron. Ja, det er irriterende. Så vildt, hvor det går med at sådan pukler. Ja. Ja, de er her bare. Altså, de spawner bare. Ned, og så skal vi der. holde mod højre. Så kommer vi ned på 2 og 2. Joachim? Hvad? Bare fortsæt nedad, det kommer senere. Bare husk det er gay at stoppe og bremse, ikke også? Ja. Nej. Ikke dig. I dag der er du en champion. Skal vi have en opvasker? Nej, ikke lige nu, fordi jeg var her. Jeg skal helt op her. Hvad så med mig også havde ordentlig spurke, mand. Men jeg skal bare lige ned her. Det er ikke den form. Det er det. Ja, ja.
Jeg tror, du skal ikke være til kun i tvivl om, at kameraet fangede dit råb. Det værste er, jeg kunne godt mærke det allerede før jeg hoppede. Ja. Jeg var sådan, nu gør jeg det fordi, at du filmer. Ja. Jeg kunne godt se det på dig. Det samme, jeg var sådan, fuck. Lige da du kom hen over bumpet dernede, der kunne jeg se, nu kører han, fordi jeg filmer. Jeg tænkte det. Hold kæft, jeg har også spændt mine støvler nu, mand. Det summer. Der kommer noget hernede. Du må gerne lige køre bagved, så jeg prøver at se, om jeg kan lave... Ej, det er måske lidt for transportagtigt. Det er meget transportstykke, det der. Jeg tror, det bliver træls at sætte farten ned. Det var mig lige for smag. Hvad vil du gerne? Bare hop. Okay. Se. Jeg tror, det kommer til at gå for langsomt. Ja, jeg tror også. Joachim! Kian! Kian! Jeg er stadig med dig, Kian. Transportstykke, Krille. Ja. Det er Goofy. Nej. Jo. Ej, fordi hvis jeg... Så går jeg først til stå. Jamen, jeg redder dig. Så hiver jeg dig med, hvis det er. Okay. Så er Goofy herfra. Ja. Fuck. Du må ikke stoppe her! Nej. Shit, det er hårdt det her. To af. To. Hvad? Det kan vi godt nå. Hey. Jamen, jeg hørte dig lige til sidst. Hup. Hvor er Joe? Altså, vi skal den vej, Louise.
Ja. Det kan også smage lidt træls. Han kommer der. Joe! Bliv deroppe! Ja. Godt! Nej! Nej! Paul, du bliver lige liggende. Er du klar? Lav du den samme? Jeg kan ikke gøre det opad! Kom nu. Opad! Ja! Der er en taber. Nej. Skynd dig, mig, Joe. Ej, jeg skal lige... Mine ben, de syder helt vildt på det der transportstykke der. På transportstykket? Ja. Er det ikke nemt på ski? Jo. Jo. Men Hvordan har dine ben lige nu? Det er bare lækkert. Men mine ben, de syder lidt. ja. Man kan også godt mærke, at det er lidt koldere i dag. Ja. Jeg slukker. Ja, det er godt. Der er fandme ikke særlig koldt her. Ah. Ah. Oh. Det er svært at komme op over den kant derude. Ja, det må du også se. Og i mine støvler, de er så spændt lige nu. Jeg kan slet ikke, nærmest ikke komme frem. Ej, men det er heller ikke så godt at stå stille, når en støvler er. Nej, det er noget lort. Du kan ikke stoppe, hvor der er de her pump. Det er meget rart. Jeg ser potentiale for både et godt hop, men også et styrt. For hvem? For mig. Nå, Puk den lige ned foran mig. kan du godt nå at få fart nok på? Jeg tror, jeg når at få for meget fart på. Okay. Jamen, jeg har dig jo lige på kameraet. Jeg tror, jeg får godt nok. Bare lad som om du ikke bliver filmet. Altså, virkelig ringe i dag. Hvem? Dig? Ja. Jeg synes, du gør det godt nu her. Og jeg skulle lige prøve at komme op der før, der var min... Nå, så jeg gå i krampe, man. Virkelig ringe i dag. Jeg synes, du er god. Det er ikke lige min dag. Nej. Men det er også fint nok at bare lige at erkende.
Hey! Hvad satan? Du må også lige have. Ja. Du skal ikke spytte i den, når jeg skal drikke sidst. Ja, vi skal have i gang i den anden. Det tror jeg, hvis vi skal. Ja, det er rent spyt. Det gider jeg ikke drikke. Brian, ja. Sidde ved den anden. Ja. Den har også ligget derinde i lommen hele dagen. Bare kold. Det skal en whisky, den skal også være. Ej. Det skal bare være brandvarm. Så skal være den bedste. Jeg skal godt nok køre. Nej! Jeg kan bare se øjnene på dig. Jeg kiggede på dig lige der med kameraet, da det skete. Jeg kan ikke få den af. Nej! Hold da op. Hvad der er for? Farm. Hold med den der på. Den skal have noget grip. Kæft, mine fødder bliver ømme, mand. Det er sommer. Det er virkelig, man skal, når man står på ski, ikke? Og man spænder sine støvler, så skal man køre.